Hej, velkommen. I dag så skal vi med Paperboys til shoot. Vi skal om bagved og se, hvordan det hele fungerer. Ja, jeg kommer til at filme behind the scenes, hvordan et photoshoot for dem kommer til at se ud. Men ja, inden da så skal jeg op til min sidste eksamen, mundtlig matematik. Så det bliver forfærdeligt. Der skal jeg lige op nu, og så efter så skal jeg direkte videre til København. Og vi kan se, drengene de holder lige der. Jeg lagde dit og lagde dit, de har ikke set det nede siden. De siger Willy, vi får tip, du ved ikke hvad du kunne have blevet. Hvorfor har du dit sæde så langt tilbage? Emil, hvad er dine predictions til Matt? For os alle sammen? Ja, for os alle. Jeg tror, vi alle sammen får i hvert fald mindst 4. Mindst 4? Ja. Også mig? Ja. Og BMR? Ja. Wow, det er det vi går efter så. Det kan du få mig gag. Okay, vi sidder nu, og der er 2, der har været inde og trække nu. Og jeg sidder lige og forbereder det hele. Altså, mængden jeg har lavet, det er jo fuldstændig outrageous. Ja, jeg skal bare trække om en halv time, så jeg skal lige øde igen og igen og igen. Så må vi se, hvordan det går. Jeg gætter på et 4. Du kan godt få mere. Du skal altså sigte. Jeg har fået 0-0 og 0-2 hele året. Du skal altså sigte højere, end hvad du rigtig er. Jeg har lige været op til Matt mundtlig, og jeg fik sgu 4. Hvad kan jeg sige? Ja, nu skal vi egentlig bare videre. Vi skal ned til toget nu, og så skal vi til København. Jeg er i Valby nu. Jeg skal lige hjem til Hedda og lige lægge mine ting, og så skal jeg egentlig bare videre ud. Jeg tror, det første location, det er henne ved Hovedbanegården et sted. Okay, efter sygt meget kaos, så har jeg endelig fundet ud af, hvor de er henne. Jeg skal bare vente her på Hovedbanegården, og så finder de mig. Busserne kører simpelthen ikke fra Valby, så jeg bliver nødt til bare at tage mine ting med, men sådan er det. Jeg kan kun være ærlig, hvis det får en mikrofon. Så hvis jeg har noget på hjertet, bliver det ikke sagt til nogen. Ja. Der er dårlig attitude for spidser, det er helt uden at spørge. Dræber øjne, så snart jeg stak min fod i døren. Den måde vi snakker til hinanden, man skulle tro vi var børn. Boom gang, boom gang. 100 kroner, hvad sagde jeg? 100 kroner. Du får lyst til at brænde mig en, det er ligesom Bruno Smør. Vi raffinerede, tog fra København til Drag som slot. Rød plads til Michelin, folk siger vi har det godt. Hvis de bare vidste hvad der lå bag. Knokler hårdt så vores brune. I'm your bitch. Bro, nigga, det er for arbejde, man. Tag den nu bare. Der er rigtig dårlig stemning, men der er ikke noget galt med vin. Du er lige så gennemsigtig som glasset tjeneren hælder i. Hver gang du hæver stemmen, bliver jeg nødt til at tælle til 10. 1, 2, 2 og 2, 3, jeg forstår dig. Okay. Hey. We got our creative director right here. Yeah, man. Sådan det bedste. Jeg føler succes godt. Har været for ung til at feste med. Kærlighed har gjort mig gammel. Hans brune øjne slukker støjen, mens vi stod i larm. Er blevet yngre af, han elsker mig som ingen anden. Viskede til mig, lad os gøre laget rodet sammen. Og krøllet blev det, jeg har aldrig strøget det igen. Nu skinner solen ned på min alt for rodet seng. Nu skal vi over og lave TikToks. Der er blevet taget en masse billeder hele dagen på alle mulige locations, og nu skal vi lave en masse TikToks. Og så skal vi videre til næste location. Andrew! I got one, you got 7.
fingertrækket. Det virker hver gang. Vi skal finde den der, hvor den laver den der kat-slæger. Hvor siger det? Den her. Go, dummy, like a cat slater. Hair blowing like a. Jeg gør det. Hvem malede det? Jeg gør. Jeg står lige der, bro. Har du? Ja. Det der. Du har ikke malet det? Nej, prøv at læse det. Plug over til, bro. Over til, bro. Så har vi min underskrift her også. Hvad mere? Bro, hvorfor skal du skrive siden af mig, bror? Vi giver det her board væk. Det her board kommer vi til at give væk. Ja, det var så det. Jeg håber, at det gav et indtryk i, hvordan et shoot med Paperboys ser ud. Det var i hvert fald en fornøjelse at være med. Virkelig fedt at se, hvordan det hele fungerer, og virkelig søde mennesker. Ruller op, lukker der Saint-Germain. Vi sætter ikke for band, det er ikke Ramachan. Kan lige komme ind fra Abidjan.